Hej. Ja, jeg har tænkt mig nogle gange at lave sådan haul-videoer om mit outfit og sådan. Det er min første video, bortset fra min syngvideoer. Hvad hedder det? Jeg er rigtig stor fan af Medina. Ja. Jeg kan rigtig godt lide Miss Fluffy Ice 55 videoer. De er mega nice. Og jeg følger med hver dag og ser det hver dag hele tiden. Og jeg kan se den samme video flere gange. Det er helt vildt. Og jer der følger med, I må også meget gerne kommentere mine sangvideoer. Men I må ikke lægge dem ud på Facebook. Fordi altså, det er jeg ikke så glad for. Ja. Så hvis I har nogle forslag til, hvad jeg sådan kan lave nogle gange, så må I meget gerne komme med det. Jeg kommer dog ikke særlig tit på, fordi at det er min morfars webcam, og jeg må ikke lade min lille søster, så måske bliver det kun hver 3-4 weekend eller sådan noget. Eller andet. Men ja. Ellers må jeg jo optage med mit kamera. Jeg skal bare lige finde ud af, hvordan man gør. Så hvis nogen af jer ved, hvordan man optager fra sit Nikon-kamera, sådan lille lidt, og så putter over på YouTube, så må I meget gerne sige det til mig. Og der skal nok også snart komme noget information om mig og sådan. Ja. Så. Ja. Hej.